internationale stævne i rugbyklubben Speed spilles der Rugby Sevens. Det internationale rugbyforbund håber på, at spillet bliver en ny olympisk disciplin ved OL i 2016. Det er en af de største boldspil på verdensplan, så for mig ser det egentlig underligt, at det ikke allerede er en olympisk sport. Rugby Sevens er en videreudvikling af almindelig rugby, hvor hvert hold har 7 spillere på banen i stedet for de traditionelle 15 mand. Hver eneste kamp tager kun 2 gange 7 minutter, så det er, det er hurtigt, og der sker meget. Der sker noget hele tiden. Der er ikke så mange stop, så publikum elsker det. Der er hurtighed, der er god fysik, gode hårde tacklinger. Der er en fantastisk teknik, både med bolden, men også generelt med sin krop. Og så er det frem for alt et meget taktisk spil også. Det internationale rugbyforbund har valgt at satse på Rugby Sevens, fordi en almindelig rugbyturnering er for lang og omfattende til at passe ind i det olympiske program. På torsdag afgøres det så, hvilke 2 sportsgrene, der kommer til afstemning om at blive sat på det olympiske program ved IOC's session i København til oktober. Vi har da hørt, at rugby og golf er blandt favoritterne til at blive de 2 sportsgrene, der forhåbentlig kommer til afstemning i København. Men man ved aldrig. Vi krydser fingre. Ja.